Dis-moi. Suck my dick, you fucking stupid bitch. Oh my god, dude. Nej, hvorfor vender det på hovedet? Oh! Det er det ikke. Oh my god, jeg har ikke engang lagt mærke til, min hjerte og min food er bare... Men hvad solen? Åh, oh, det er... ja, har du ikke bare vendt dig? Jeg kan ikke se, hvor meget liv jeg har. Jeg kan ikke se, hvor meget liv jeg har. Åh, oh, men du har gjort sådan sådan om fuck på... Fuck dig, bitch. Åh, vil... oh, nej, hvorfor? Nej! Jeg ved ikke, hvad det er. Den hedder bare Joe. Åh, oh, det der dør. Og den er grå. Nå, jeg skal have brugt lidt længere tid. Jeg havde tænkt mig at gøre sådan, så det var error. Hvad? Hvad? Åh, jøs. Sten er bare... Kølling! Jeg ved ikke, om jeg er sulten. Hver gang jeg prøver at lave en... Oh my god, det er fordi, jeg er en idiot. Det er fordi, jeg er en idiot. What the... Jeg var sulten. Wow. To my surprise. Hvor er det, ved du ikke engang. Simon, hvor er det? Hvad? Stop med at tale. Dang. Jeg er tyk på den. Kok. Oh no. Oh no. Oh nej, vent jeg. Nej, hvad er cool? Jeg kan ikke se hvad det er. Holy shit, jeg har lige lagt mærke til, hvor stor crosshavet er. Holy shit. Det var en rigtig langsom dum. Det var rigtig køst. Nå, så kommer noget med sten. Det er ikke sten. Jo. Pisse. Nej, det er ikke sten. Hvad? Du der, jeg sværger det. Oh my. Det var rent faktisk dig, though. Det var dig. Åh, nu er min hunker bare væk. Væk din seng i den her. Nej, det gør det værre for dig selv. Det gør det værre for dig selv. Nej. Står spids på bagsiden. Nej. Jeg har en idé. Nej, så tager mine. Jeg kan høre, du åbner kisterne. Det er ikke godt for dig. Åh, det ser cursed ud. Hvis jeg kan ikke skaffe sådan noget mad. Jeg ved ikke, om jeg er sulten, men jeg finder mig sulten. Jeg kan ikke høre. Go fucking give up. Du. Hvad har du set med? Nej. Oh my, vandet larmer så meget, jeg kan ikke gøre noget. Jeg har mistet alle vores ting. Men lad mig lige kigge dig ind i kisten. Jo, du har. Du spiser den for kæft snack. Hestyp. What? Dubi dubi duba. Jeg ved ikke hvad der er der spiller den. Det spiller stadig. Nej, slutter nu. Åh, dude. Jeg nåede ikke at høre.
Perry. Nej, nej. Vi fanger. Holy shit. Oh ja. Stib. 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 Flint er bare en mere pixeleret version af kul. Jeg kan ikke finde jeres hus. Jeg kan ikke hjælpe med at finde på din ting. Det lyder mere som et dig problem. Så du kunne ikke tænke dig at hente mine ting, som ligger dernede? Det er simpelthen, jeg græder rent faktisk. Stib.